Der er lang vej endnu. Og så alt det gulv, jeg holder på, skal også bankes op. Fast arbejde. Det er noget halvtyk noget, vil jeg nok sige. Men det er jo sådan, det er. Det er også svært at have lidt udstyr her på pladsen. Der er en jernpind, vi bruger. Der er en sorterergraf, en olietank, og en sorterergraf, og en smalskovl, og en risteskovl, og en kipskovl, og en hammer. Og i morgen, der kommer lige en sorterergraf mere, men det er så den nye, der endelig kommer. Så skal de to andre tilbage igen. Spændende. Ja, frygtelig larmende arbejde, kan I nok fornemme. Og hold kæft, det tager lang tid.
alt det her. Her. Og her hele vejen hen, ikke? Og derovre. Alt det skal også bankes op. Plus fundamentet rundt i kanten skal også bankes op. Nu kan jeg se, når jeg har noget af fundamentet der, det er for tilbygningen herovre. Den har jeg brugt 3 timer på. På den der smule der. Det var herovre i det hul, jeg har gravet her. Der var fundament der. Og der. Og så her. Og så bare gulvet. Alt gulvet ligger der. Og den der smule fundament, det har brugt jeg 3 timer på. Så det er noget heftigt noget. Det er fordi, jeg ved ikke om man kan se, nu der er jo is på, om der ligger en sø hernede. Så jorden den er rigtig svampet. Og det er derfor, de har vist været lidt heftige med det der jern hernede, så ikke det hele skulle synke. Og det er også noget rigtig, rigtig gøjl at riste i med risteskålen, så det tager lidt tid. Jeg har banket i 6 timer i dag. Jeg har banket gulvet her, og jeg havde allerede banket lidt i går. Og så 3 timer på det der. Det er helt vildt. Stakkels hammer. Stakkels maskine. Det er sgu synd for den. Jeg føler med den. Og mig for den sags skyld, der sidder derinde og hører på det. Og mærker det i maskinen. Det banker jo helt op i ryggen næsten jo. Så. Men det gider vi ikke så mange timer ad gangen. Det var bare lige sådan en lidt for sjov kort en her, så I også kunne se noget anderledes end bare det, vi plejer.